Hvad er en diskusprolaps? Omkring 4% af alle danskere oplever det mindst én gang i livet. Lad os forklare, hvad det er og hvad du kan gøre. En diskusprolaps sidder oftest i lænderyggen, dernæst i nakken. Det klassiske symptom er smerter, der stråler ned i benet eller ud i armen. Den gode nyhed er, at de fleste tilfælde forsvinder af sig selv inden 3-6 måneder, og træning hjælper. Din rygsøjle består af 24 knoglevirvler, 7 halsvævler med nerver til armene, 12 brystvævler og 5 lændevævler, hvor prolapsen oftest sidder. Mellem hver virvel sidder en bruskskive, en diskus, der fungerer som støddæmper. Den har en blød gelegerne omgivet af en hård bindevævsring. Hvad sker der så? Først kan gelegerne begynde at bule ud og presse på bindevævsringen. Det kalder man en diskusprotrusion. Det er det milde stadie. Ved en egentlig diskusprolaps bryder gelegerne helt igennem ringen, og hvis den trykker på en nerve, får du smerter. I lænden giver det iskias, smerter fra lænden ned i ballen og benet, prikken i foden og muskelsvaghed. I nakken mærker du smerterne ud i skulder og arm, måske prikken i fingrene. Men ikke alle diskusprolapser giver symptomer. Mange opdages faktisk tilfældigt ved scanning. Hvad forårsager det? Alder er den hyppigste faktor. Bindevævet svækkes naturligt, men også overvægt, rygning, fysisk inaktivitet og pludselig overbelastning kan udløse en prolaps. Arv kan også spille ind. Behandlingen afhænger af alvoren. Omkring 80% af alle diskusprolapser forsvinder af sig selv. Hold dig aktiv. Sengeliggende gør det værre. Træning og fysioterapi styrker muskelkorset. Smertestillende medicin kan lindre. Og kun i omkring 10-15% af tilfældene er operation nødvendig. Hvornår skal du søge hjælp? Lette rygsmerter uden udstråling kan du selv håndtere. Smerter, der stråler ned i benet i mere end 2 uger, bør undersøges af din læge. Og ved pludselig kraftnedsættelse i benene eller tab af blærekontrol, det der kaldes cauda equina, skal du kontakte læge akut. Det er sjældent, men det kræver øjeblikkelig behandling. Brug for professionel hjælp. En kiropraktor kan undersøge dig og give manuel behandling. En fysioterapeut kan hjælpe med genoptræning og øvelser. Og din læge kan henvise til scanning eller specialist, hvis det er nødvendigt. Vil du vide mere? Læs den fulde guide med alt om symptomer, behandling og øvelser. Find en behandler nær dig og tag det første skridt mod en smertefri hverdag.